dem, der har størst indflydelse, dem, der har størst magt i en organisation, det er også dem, der har det største ansvar. Derfor har topledelsen et særligt ansvar, og derfor har den nærmeste leder et særligt ansvar og et stort ansvar for at forebygge og håndtere stress. Men den nærmeste leder kan ikke gøre det ud af det blå. Her er det især topledelsens ansvar at sikre, at lederne har den fornødne og rigtige viden om stress. Stress koster hvert år samfundet en formue. Samtidig har mistrivsel og stresssygemeldinger nogle enorme menneskelige omkostninger. I dag der besøger jeg en af landets førende stressforskere, Malene Friis Andersen, og jeg vil undersøge, hvordan vi tager ansvar for at knække den her voksende stresskurve.